Den her spidskålsalat består kun af fem ting. Det er naturlig spidskål, lidt æbler, lidt mandler, lidt olivenolie og lidt citronsaft. Og det er det, og den smager hammerende godt. Den er mega nem at lave, og det vil jeg gerne vise dig lige nu, hvordan du kommer i gang med. Spidskålen, den er simpelthen min bedste ven, simpelthen. Det er jo den her lidt lette kål, som godt kan være sådan lidt salatagtig, men stadig har alle de gode egenskaber for kålen. Og den kommer i sådan en fin lille pose her, og der skal man også bare lade den ligge, indtil man skal bruge den, for så holder den ligesom på friskheden og saftigheden, og så holder den længere. Så lægger vi den ud, og så tager jeg altid lige de første to yderste blade af. De er altså sådan lidt kedelige, og måske får en lille bump under transporten eller andet, så det ryger jeg væk. Og så skyller jeg resten af spidskålen rigtig grundigt. Så vi får vasket alt små jordrester og hvad der nu kan være af småtten nævs på her væk. Få dryppet det godt af. Og så vil jeg flække det, så jeg sådan får en god flade, det kan ligge på. Først finder jeg lige, hvor den ikke bevæger sig så meget. Der ligger den altså ret godt. Kvarter den, så kan jeg se, hvor langt stokken går op i. Og så kan jeg lige skære den af sådan her. Og så er det altså bare ud af. Stille og roligt. Og jo tyndere, synes jeg, jo lækre bliver kålen. Fordi jo mere let og rar i bid der, det er i bund og grund. Så har vi lidt fint sitte spidskål. Og så kunne jeg godt tænke mig lige at lave sådan en lynhurtig spidskålsalat. Jeg tror altså lige det her fad her, der kan jeg så godt tage en til. Her har vi vores dejlige spidskål her. Og vi skal lave sådan bare en simpel spidskålsalat. Sådan 3-4 elementer, man skal ikke gøre for meget ud af det. Og noget jeg altid synes, der fungerer godt til, det er enten æble eller pære. Og jeg sådan lige i dag, synes jeg, der har der sådan lidt, der kan jeg godt tænke mig at bruge noget æble. Så noget fint snittet æble. Og så altså en eller anden form for bitterhed i form af en eller anden nød, eller mandler, eller kerner, synes jeg passer genialt spidskålen også. Så jeg bruger lidt mandler i dag, men sådan noget valnødder, hasselnødder, altså hvad du lige har liggende. Husk nu at få tømt ud i det der tørvarer. Man har altid der lille rest hasselnødder fra en eller anden baning, eller nogle mandler fra et eller andet, som lige ligger og bliver sådan lidt kedelig. Ned i spidskålsalat med det, det smager fantastisk. Så tager jeg bare lige og laver lidt tynde skiver æble her. Og man kunne sagtens lave det i tern, hvis man gerne vil have den struktur. Jeg synes, det er meget rart, at der er nogle store bidder, jeg kan bide i, og så den her fine spidskål, som slynger sig omkring forhåbentlig. Så tager jeg lige min saltemandler her. De får lige en lille hurtig hakker. Jeg kan godt lide, at de også har lidt chunkiness. Jeg må godt have en lille smule bid, så jeg prøver at gå efter sådan, at de sådan lidt er kvartet, måske lidt mindre. Sådan der. Så skal vi egentlig i gang en lille dressing her. Jeg tager lige sådan en lille kop her, jeg kan ryste sammen med. Jeg tager lidt citronsaft. Det kunne også være limesaft eller en lille smule æbleddike for eksempel. Bare man har et eller andet syrligt, som sådan klæder kålen. Og jeg tror til den her portion her, der bruger jeg bare en halv citron til at starte med. Så. Sådan er en lille smule olivenolie eller rapsolie. Og godt drudt peber. Godt drudt salt. Og bare han ryster. Sådan der. Skal bare lige hurtigt samle sig. Yes. Og der, jeg synes personligt, det er vigtigt, når man laver sådan, bruger vinaigrette eller dressinger. Det er vigtigt, at det ikke svømmer i det. Det skal bare dresse. Ligesom, altså dressing, det ligger lidt i ordet. Så det skal bare lige klæde salaten på. I det her tilfælde kålsalaten. Så jeg tager bare lige her forsigtigt og få marineret det hele her. Så det har alt sammen lige har været lidt kontakt med vores dressing her, så vi ikke nogen får en skefuld fyldt sejlende med vores olie citron dressing og nogen får noget uden overhovedet. Så jeg dresser bare lige her, ganske forsigtigt. Sådan her, man kan se den der glans hele salaten får, den bliver så altså super fin. Og sådan her har vi en fin lille hurtig kålsalat, ganske simpelt.